Til at starte med hældte vi vand i de 4 kolber. Derefter tog vi og målte sukker og gær af og hældte ned i vandet. Der er selvfølgelig samme mængde vand og sukker og gær i alle glas. Så rørte vi indtil sukker og gær var opløst. Da vi var færdige med det, satte vi en kolbe i køleskab, en i et varmeskab og 2 ude i stuetemperatur. Så har vi hen over den næste uges tid foretaget målinger, som vi præsenterer senere. Her kan vi så se en graf over de 4 forskellige kolber, hvor meget de har tabt i vægt. Øverst har vi kolben, der står i køleskab, og der kan vi se, det er den, der har tabt mindst vægt. Anden øverst har vi kolben, der står i varmeskab, og den har tabt anden mindst vægt. Og allernederst, der har vi de 2, der har stået i stuetemperatur, altså kontrolforsøget, og så den, vi har kaldt stuetemperatur. Her kan vi så se en graf over de 4 forskellige kolber, hvor meget de har tabt i vægt. Øverst har vi kolben, der står i køleskab, og der kan vi se, det er den, der har tabt mindst vægt. Anden øverst har vi kolben, der stået i varmeskab, og den har tabt anden mindst vægt. Og allernederst, der har vi de 2, der har stået i stuetemperatur, altså kontrolforsøget, og så den, vi har kaldt stuetemperatur. Vi har altså også nogle fejlkilder involveret. For eksempel er både kulde- og varmeskabene blevet åbnet, og kolberne er blevet taget ud for at måle på. Der kan også være rusteløb med kolberne, mens der er blevet målt, hvilket kan have ført til, at vandet har ligget forkert inde i gærrøret. Ud fra vores forsøg kan vi altså konkludere, at den stuetemperatur, hvor gæringsprocessen har det bedst, er ved stuetemperaturen. Derefter kommer lidt varmere miljø, og aller værst er det altså, når det er koldt. Vi kan også ud fra vores grafer konkludere, at gæringsprocessen går hurtigst lige i starten af perioden, men til sidst er der altså ikke mere sukker at arbejde med, så derfor sænker den tempoet.